Mit navn er Louise Dylsk Christiansen. Jeg stiller op til hovedbestyrelsen. I de 2 foregående perioder har jeg kæmpet meget for socialrådgivernes psykiske arbejdsmiljø og for især børneområdet, som jeg selv sidder på. Jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at alt unødvendigt bureaukrati bliver udryddet, så vi får mulighed for at lave det, vi egentlig er uddannet til. Jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, også som med det psykiske arbejdsmiljø, at vi har mulighed for at være på nogle sunde arbejdspladser, og der bliver taget ansvar for arbejdsmiljøet, så vi ikke bliver syge af stress. Der er mange af os, der skal arbejde til vi er 71, 72 eller 73 år. Og hvis vi skal det, og have mulighed for at sidde i myndighedsfunktioner og lave et forsvarligt stykke arbejde, så er vi nødt til at have nogle sunde arbejdspladser. Så derfor er det rigtig vigtigt for mig at blive ved med at kæmpe for, at det psykiske arbejdsmiljø skal være i orden. Jeg synes også, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi har færre sager. Jeg bruger selv 20% af min tid på borgerkontakt og 80% af min tid på at sidde og udfylde nogle skemaer. Og det skal ikke være fortalt på den måde, at jeg synes, administrativt arbejde vi ikke skal dokumentere, hvad vi laver, men vi skal have mere tid til den direkte borgerkontakt. Det, der betyder rigtig meget for de børn, jeg er ude at besøge, det er, at de kender mig, de kender mit navn, jeg kender deres navn, og familierne synes, jeg er nærværende og har fået tillid til mig. Det gør en forskel for familien, at jeg ikke sidder på mit kontor. Derfor synes jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt at revurdere sagstallene, så vi laver et rigtig godt fagligt stykke arbejde, vi kan stå indenfor, som det er det helhedssyn, rent faktisk er uddannet til at forvalte. Det er vigtigt. Jeg håber meget, I vil stemme på mig.